så tænker jeg nok, Jakob, hvad fanden er det for et kæmpe søudyr, du har over din skulder? Der kan jeg så sige, det er altså bare en lange, men det er det, man står i en af slagsen, kan man sige. Langen er jo en torskeart, og torskefisk lige i øjeblikket er suveræn. De er flot, de er tyk, har utrolig smag at give. Og torskefiléen kender vi alle sammen jo, men der er nogle af torskearterne, som ikke er lige så kendt som torsken. Og dem fejrer vi næste uge, mandag, tirsdag og onsdag. Vi starter mandag ud med at simpelthen køre et godt tilbud på mørksejfilet. 44,5 pund. Tirsdag kører vi tilbud på kulleren, som også er en torskeart. Den er lidt sødere i det, lidt mere fast i kødet, suveræn, dejlig fisk. Den kører vi 55 kroner pund. Og onsdag, lange 59,5 pund. Så glæder vi os til at se jer næste uge, mandag, tirsdag og onsdag. Og selvfølgelig torsdag, fredag, lørdag også. Søndag holder vi lukket. Ses vi. Yes. Hey.